Så sidder vi her igen. Samme sted som sidste år. Præcis samme sted. De samme mølle. Er det ikke den samme? Ja, der. Ja, nej, det er det nok ikke. Men det normalt, den smager ens. Sidste år var det en guldøl, var det ikke? Det tror jeg faktisk. Sådan noget giraf, måske. Lige et smut til Beijing først, og så til, fra Beijing til Chengdu. Hedder det ikke Chengdu? Chengdu. Chengdu. So far, so good, som man siger. Det går meget godt. Gør det ikke det? Jo. Jeg vil sige, jeg prøver at gøre det lidt bedre end sidste år. Også mig. Ja, der var noget med et pas. Ja. Det kan jo gå galt endnu. Jeg siger bare, at der var noget med en placering, men sådan er det. Åh, oh, det tager vi sådan. Dennis og jeg, vi har besluttet os at dele præmierne. Det er jo pengepræmier, så det er vigtigt, at Dennis også gør det godt. Den her tur må ubetinget være den tur, hvor jeg har forberedt mig mindst overhovedet nogensinde. Det er vanvittigt, mand. Så jeg regner med, at jeg har glemt halvdelen af det, jeg skal bruge. Men sådan er det. Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge alle mulige ting. Alle mulige ting, Finn. En fiskestang. Ja, dem har jeg fem af med. Nå, men så... Så er jeg altså ikke glemt julen eller sådan noget lort, ikke? Nu skal vi slå 2 timer ihjel. 2,5 timer, faktisk. Det er jo ikke svært. Jo, det er det, når de koster 65 kroner stykket. Jo, det er selvfølgelig. Men du har jo lagt ud. Så. Jo, så har jeg købt mig en ansigtscreme. Fordi jeg havde lidt tør hud i ansigtet. Da, så... Jeg startede lige med at snoske om i ansigtet. Nej, men det er så fint, altså. Står jeg og snakker med... Ja, herop. Nå. Står jeg og snakker med hende der, ekspedienten der. Flot, flot pige der. Altså, snakken kører og sådan noget der. Og så bliver man sammenlignet med hendes far. Så døde den snak der. Skal jeg ikke snakke mere med hende. Jeg snakker ikke, altså. Har vi egentlig forvist, at vi har på tøj? Nej. Sådan. Og grå bukser. Og nu har vi faktisk lige taget vores hættetrøjer af. De var også ens. Ja, det er de så stadigvæk. Der skulle vi lige have snakket sammen. Nej, det er så fint. Anne, hun siger... jeg tror, Anne, hun mener, vi er nogle idioter. Ja, vi mener, vi er champs. Jeg vil sige, great minds think alike. Ja, okay. Think at the same time. Yes. Så so, China, here we come. Potremmo star soli da me, magari stanotte buttarci spiaggia con un narghile. Vieni con me. Un altro club, solo io e te, dai. Oh, sai ci sono cose che non vanno dette, non vanno dette. No, ci sono cose che non vanno dette, non vanno dette, non vanno dette. No, ci sono cose che non vanno dette, non vanno dette. Dennis, vil du være? Tænk på, jeg tror grunden til nogle af de her kinesere, som vi møder på de her ture, de er så ekstreme at se ud. Altså, de ser så ekstremt ud i deres påklædning og deres frisyrer og sådan noget. Jeg tror simpelthen, det er fordi, det er sådan en eller anden desperat forsøg på at skille sig ud fra mængden. Altså, jeg mener, når man er... Ja, hvor mange er de? De er vel 8-9 milliarder? Nej, det er de jo ikke. Jeg har ingen idé. Det er de jo ikke, men de er mange. De er jo, tror jeg, er der ikke mere end 1 milliard kineser? Det er der ikke, så må vi jo spørge dem. Må vi jo sende en lille spørgerunde ud. Hvor mange er du? Men når man er så mange der, det er jo masseproduktion i en forstand, som slet ikke er set før nogensinde. Engang overgået af kineserne selv. Jeg kører lige en cola. Vi er i Beijing Lufthavnen lige nu. Vi venter. Vi har en lille layover her på 5 timer. Kanon altså. Og så skal vi flyve bagefter. Så skal vi flyve til Chengdu. Og derfra skal vi i bus 4 timer, tror jeg, eller sådan noget. Var det ikke sådan noget lignende? Jo, 4 timer, ja. Og så er vi fremme hos vores kakelakker. Det kunne ikke være sjovt, hvis vi var samme værelse. Jo, det kunne da være meget skægt. Altså, det var fandme sjovt. Jeg er sikker på, at jeg ville kaste mig rundt og grine hele aftenen.
Jeg synes, turen hertil, den er gået fint. Det var en sjov oplevelse at ligesom blive suget ind. Det var ligesom en tidslomme, der ikke havde sluppet 1970 endnu, den der flyvemaskine, vi sad i. Altså, det var en skodbus. Ja, de der skærme, det var ikke engang 16.9. Det var det der traditionelle 3.4, eller hvad fanden hedder det, 4.3 format. Ja. Jeg husker det bedst som dengang, der var aktuelt, mand. Men det kan du vel ikke huske, Fendt, din lille knejt. Ja, dengang jeg var ung, der var der jo drejetelefoner, og jeg kan huske vores første fjernsyn, der var det, hvor man tryk på fjernsynet for at skifte kanal. Det er rigtigt. Vi er klokken, den er, det er aften her, eller det er tidlig morgen, super tidlig morgen, så der er ingen skid derovre. Jeg har lige spist en croissant, der var så tør, så det støvede, når jeg bed i den. Og du støver, når du går, altså. Ja. Hvor gammel er du? Det er rigtigt. Klokken er 5, tror jeg, eller sådan noget, ikke? Om morgenen hernede. Og vi skal først flyve klokken 9. Hammer lækkert, mand. Det er ikke engang. Det bliver nok nærmere 10. Ja. Med Skildborg. Hvad var det? Hvad? Jeg tror faktisk, det var her, vi lå sidste gang også, du. Nå, der er Skildborg. Nu er vi i Chengdu. Endelig. Endelig, mand. Det er faktisk gået okay, men det er fordi, man sammenligner med turen fra og til Australien. Så men, vi er her nu. Nu skal vi ud og finde de andre. Vi skal have noget mad på McDonald's, for vi er allerede trætte af maden hernede. Det er så fælt, altså. Og det første, der sker, da vi træder ud af flyet, det er bare, der kommer en kæmpe, kæmpe, kæmpe duft af kineser mad. Som jo egentlig er lækkert nok. Bare ikke lige efter, man har siddet med det i flyet i, jeg ved ikke, hvor lang tid, vel? Ej, det var ikke godt, det vi fik den her gang. Nej, altså, jeg sovede helvedes til den her flyvetur her. Det kan jeg godt fortælle dig. Ja. Men jeg fik heller ikke til så meget film. Men nu er vi her. Nu skal vi køre. Nu mangler vi bare den bustur. Og så er det afsted, så er vi på hotellet, og så skal vi... Jeg er sikker på, at vi lige skal ned og... Skal ned og fiske en lille fisk i aften. Jo. Ja, nu må vi se. Det ved jeg ikke, om der er lyst eller noget. Faktisk, jeg kan ikke huske. Det ved jeg heller ikke. Klokken 17 går der en bus, den skal vi lige fange. Der er lige 4 timer, så... Ja, okay, så er der mørkt. Jeg tror, det bliver mørkt klokken 7. 6-7 stykker. Bum, så er det bare mørkt. Fældig mørkt. Den er fandme 9, inden jeg kommer frem. Ja, så bliver det ikke i dag. Nu er vi sgu ved det samme sted igen. Denne gang er det lidt senere, ikke? Jo. Folk står bare her og hænger ud, fordi det er for fedt, altså. Ja, jeg skal tisse. De hænger vildt ud her, altså. Jeg tisse helt vildt. Så skal du bare gøre det andet. Så er vi inde i den der butik, hvor alting igen ligner chips. Ja, men... Jamen, jeg vil bare gerne have noget at drikke, altså. Er det? Ja. Ja. Hvad er det? Twist. Ja, vi tager en hver. Også twist, tak. Hvad er status PT5? Ja, det er ikke helt ved, om jeg betalte for meget for det her. Hun gik helt af, at jeg skal have mange penge-agtig mode. Jeg ved det ikke. Jeg har i hvert fald ikke penge nok. Men hvad med, hvor vi er? Det ved vi jo ikke. Jo, er det ikke sådan noget, vi er et par timer inden, tænker jeg måske, håber jeg lidt, faktisk. Jo. Vi er sådan lige inden turen begynder at blive rough, tror jeg. Ja, hvad kan nogen gøre det i mørke, ja. Ja, det er rigtig godt. Så hvad har vi nu, tror du, et par timers kørsel måske? Jeg ved det ikke. Jeg er træt. Nu skal jeg smage den her cola, inden jeg drikker en øl mere. Okay. Ja.
to feel in heaven when my lover's near. Lord, let this moment last for another year. Though today has ended, the night's still young, I'd say. Lover, don't go away. Let it be the thing that I am longing for. Det er det første, vi skal gøre, det er at kigge på mig sådan noget. Ja. Jeg tager bare den her, jeg er lige glad. Synes du også, at lugter dejligt fugtigt herinde? Nej. Nej. Wow. Er det en switch, eller er det rent faktisk en motor, jeg har lige her? Det tror jeg sgu, jeg tror det er sådan. Hvad betyder det? Det betyder, at der er rigtig god wifi-dækning. Ja. Hold kæft, mand. Det der... Jeg vil ved med, at der er en milliard kakkelakker herude. Det er løgn. Det ligner godt nok sig selv. Vi har fået værelset lige tre numre, vi sender over sidst. Så det er spejlvendt. Apropos spejl. Hvad står, Dennis? Det her, det er faktisk det vigtige, du tror. Prøv lige at sige, at der er hund. Nej, der er ikke. Det er ikke. Det, og det er også den, jeg står og kigger herovre. Oh. Det er simpelthen... Også den dernede, ikke? Jo, den er bare... Den der inde, den er, der vil jeg kigge med på en gang til her. Og jeg skal allerede skide om. That's where they live. Tak for det, ikke? Nej. Shit. Jeg er blevet taklet. Jeg tror, du er klar. Vi har allerede nakket den første edderkoppe. Nej, jeg fik den ikke. Nej? Nej, nej. Nu er vi tilbage. Status pt er, at vi har fundet en af de store flade edderkopper. Og så vi jo den der kæmpe ude i lufthavnen, men den gælder ikke. Men de er her, dyrene. Ja. Det er de fandme, og der er ikke noget køleskab her, så det er kanon. Så de colaer, jeg har købt, de skal nok være rigtig dejlige varme i morgen. Det er også fint nok. Men altså, turen er gået godt. Jeg ved ikke, har du nogen idé om, hvor lang tid vi har været på undervejs? Nej, for jeg har godt nok haft nogle lange mellemlandinger. Og du har faktisk været afsted. Fra, altså endnu tidligere. Jeg tog afsted klokken 6 om morgenen. Det var der, jeg stod op. I går. Ja. Det ved jeg ikke. Vi har fået frem i tiden. Har du nogen? Jeg ved i hvert fald bare, at Anne har hentet Carlo. Så han er færdig med skolen. Ikke? Det vil sige, det er et døgn plus noget 10 timer måske. Det skal nok passe. Nej, hva? Nå, whatever. Det er rigtigt. Hvad hedder det? Fordi hun også afleverede ham. Ikke? Og det var, ja, sådan er det. Men vi er her nu, og vi skal have fundet ud af at pakke ud, og vi skal have, indrettet, og så vi skal have kakkelaksikret det her hus her, og vi skal have, vi skal i hvert fald lige tjekke bag gardinerne, fordi der fandt jeg noget sidst. Der fandt jeg en død, altså et skelet fra en edderkop. Så skal vi ned og spise den der, og så skal jeg have noget at drikke nu, for jeg er så tørstig, mand. Så er det ikke det, der er planen? Jeg siger high five. Ej, bare. Talk to your brother, talk to your sister, eyes on you. You can talk to your father, talk to your mother, eyes on you. Can only talk to your mind, talk to your soul,